er det ikke mærkeligt, at der er der er 3.725, der har læst mine indlæg på Trustpilot. Der er kun 2, der finder den nyttige. Altså 2 ud af næsten 4.000. Der er noget, der ikke stemmer. Men Trustpilot er ikke, hvad de har været. Det er de simpelthen ikke. Der var engang, ideen var rigtig god med Trustpilot, hvor man kunne hjælpe andre med ikke at handle hos de firmaer, der snyder dig og så videre. Også hvor man kan udtrykke sin utilfredshed over noget, hvis det er. Sådan er det ikke mere. I dag, der skal man virkelig passe på med, hvad man skriver, fordi ellers så sletter de bare det, du lægger ind. Så det synes jeg, det er ærgerligt, at det er kommet dertil. Jeg kan sige, cirka hver anden gang, jeg skriver noget, der bliver det slettet. Og derfor så prøver jeg den her vej på at se, om jeg kan nå ud til alle jer, der sidder derude. Nu er jeg logget ind på min Trustpilot her, og derfor kan man også godt se dem, som Trustpilot har slettet. De ligger stadigvæk herinde, sådan at jeg selv kan se dem. Og nu kan du så også se dem. Så jeg vil godt lige starte med den første her, som jeg ved er blevet slettet. Det er min telefonudbyder CBB, hvor jeg prøvede at kontakte dem vedrørende mine mobildata, som hele tiden enten går meget langsomt, eller også lukker det helt ned. Du kan selv lige læse, jeg holder sådan nogle pauser indimellem, så kan du selv sidde og læse det. Og hvis jeg går for hurtigt henover, så kan du bare sætte din YouTube på pause. Læg mærke til, at jeg nævner den mest hellige ko, vi har i det danske samfund, altså den danske Stasi, PET. Det er jo dem, der hele tiden lukker min dataforbindelse. Det er lige så sikkert som amen i kirken, at hvis jeg har brugt internettet på en måde, som de ikke bryder sig om, jeg har lavet en søgning, de ikke bryder sig om, eller jeg har skrevet noget på nettet, de ikke bryder sig om, så lukker min dataforbindelse lige med det samme. Og det gør den i 100 ud af 100 tilfælde. Alligevel så vil CBB, de vil slet ikke snakke om det. For selvom at de har slettet det, jeg har skrevet til Trustpilot, så har de alligevel svaret mig. Det har jeg aldrig oplevet før. Det kan du lige selv læse af os. Læg mærke til, at de nævner ikke problemet med et eneste ord, nemlig Stasi. Der kan du se, at denne anmeldelse er blevet fjernet, CBB. Og vi går straks videre ned til den næste, hvor anmeldelsen også er blevet fjernet. Det er overskriften endnu en gang PET-tortur. Ja, det er mærkeligt, at når man fortæller om de ting, som den danske efterretningstjeneste gør imod en, så bliver man helt automatisk erklæret psykisk syg, hvor er det bare sølle, at man på den måde viser mistillid til et andet menneske, som i øvrigt fortæller sandheden 100%.
de der ledede Stasi-svin, vi har her i Danmark, de kalder sig selv for politiets efterretningstjeneste og forsvars efterretningstjeneste. De startede med at chikanere mig sådan i det små der i 2008-2009. Og så er det stille og roligt sådan blevet taget fart, fordi at jeg var jo fornærmet over, at de chikanerede mig på den måde, som de gjorde, så jeg lagde noget ud på nettet. Det kunne lige få dem op i det røde felt. Jo mere jeg lagde ud på nettet, jo mere gjorde de til deres opgave at genere mig. Så det blev stille og roligt til mere og mere og mere, og slutteligt så ender de faktisk med at bedøve mig i min egen seng, hjemme i min egen bolig, bedøver de mig ind igennem vinduet, hvor jeg vågner om morgenen, og der er blod på lagen, og jeg har det så forfærdeligt, og der har de simpelthen været inde og sprøjt noget ind under huden på mig. Og de har også kommet andre ting ind under huden på mig. Men det kunne jeg skrive en tyk bog om. Det gider jeg slet ikke at komme ind på her, og det er der slet ikke tid til her heller. Så du kan selv læse bare, hvad jeg har skrevet, og så der er ikke så meget mere at sige til det, end at de har udsat mig for nogle forfærdelige ting igennem de sidste 18 år cirka, og stadigvæk gør det. Nå, jeg tog lige fejl af det her. Jeg troede, det var en, jeg havde skrevet til PET, men det er faktisk en til Godt Smil ude i Brørup. Og her kan du se, hvad de har svaret. Jeg har en mere udførlig historik over, hvad der er sket ude i Brørup, der i 2019. Den kommer hernede. En ting, der er fælles med alle de der, jeg har skrevet angående Godt Smil ude i Brørup, det er, at de er blevet fjernet alle sammen. Det er sådan, at når jeg går til tandlæge, så bliver mine tænder mere og mere ødelagt. Og Godt Smil ude i Brørup, det var ingen undtagelse den dag. Der ødelagde han lige sådan en tandkrone der, helt unødvendigt. Han skulle bare bore et lille bitte hul ned oven i en krone, og så skulle han spænde en lille bitte skrue, og så skulle han lukke det der hul igen med noget, et eller andet plastik. Men det gjorde han ikke. Jamen, jeg kan lige fortælle dig, hvad han hedder, ham tandlægen der. Der går lige et øjeblik. Jeg skal lige ind og se, om jeg kan finde det. Han hedder Johannes
Testesen. Johannes Testesen. Det var ham, der ødelagde min tandkrone til 10.000 den dag, jeg var derude. Jeg har prøvet at få godt smil til at forstå, at det er dem, der har ødelagt den tandkrone. Altså, jeg kommer jo ind på klinikken med en tandkrone, der ikke fejler noget som helst. Den skal bare spændes fast. Og nu ender jeg med at få den fuldstændig smadret. Han borede, og han slæb i den i en hel time, så der ikke var noget tilbage. Og jeg har bedt dem om at prøve, om ikke at de kan forstå, at det er dem, der har ødelagt den. Så de skal sige undskyld til mig, og så skal de give mig en ny tandkrone. Det vil de ikke. Her kommer jeg så endelig ned til min anmeldelse af PET, som selvfølgelig er blevet slettet jo. Jamen det er, som jeg har sagt tidligere, at PET, de har nærmest fuldstændig ødelagt mit liv. Ja. De startede i 2008 med at ødelægge tilværelsen, specielt for mig, men det har også ramt min kone, som er helt uskyldig i det her. Og jeg er sådan set også helt uskyldig. Jeg ved ikke helt, hvorfor de gør det. Altså, jeg har da brugt internettet på en uheldig måde, det skal jeg da indrømme, men altså, jeg har da ikke skadet nogen overhovedet. Jeg har da aldrig nogensinde været voldelig over for nogen som helst. Jeg har da aldrig nogensinde gjort noget ulovligt, som sådan. Ja, jeg har fået en fartbøde, og så. Det er da ikke noget, der er værd at snakke om. Jeg forstår det simpelthen ikke. Så, men de mener åbenbart, at jeg skal chikaneres 24/7, og så skal jeg også så vidt muligt tortureres med alle mulige midler. Jeg gider ikke at sidde her jeg skal ikke sidde her og fortælle om alle de der morbide ting, de har gjort imod mig og stadigvæk gør. Det kommer jeg ingen vejen med. Af en eller anden mærkelig grund, så synes danskerne, at alt hvad PET de gør, det er bare godt, og det er de berettiget til at gøre. Jeg forstår det ikke. Det er de absolut største forbrydere, vi har i vores samfund. Som jeg plejer at sige, det er Danmarks helt egen statsfinansierede terrorgruppe. Altså vi burde simpelthen reducere den med i hvert fald 90%. Det er fuldstændig kørt over gevind. Og det er det jo netop fordi, at der er ingen til at sige stop. Det er bare sådan et højborg for psykopatiske politibetjente og hvad der ellers er mærkelige mennesker, der kommer derind og kan sidde og høste en årsløn, det siger bare 2. Så er vi tilbage ved godt smil igen. Og den er ligesom alle de andre også blevet fjernet inden for Trustpilot.
Her var jeg, det var sidste gang jeg var ude hos dem, der prøvede jeg at se, om jeg kunne få dem til at fjerne en plade, de har lagt oven på min implantat. Det lovede hun i telefonen, hun nok skulle fjerne, så jeg kørte hele turen fra Tjæreborg til Brørup. Og lige efter jeg kom ind ad døren, så kunne hun fortælle mig, at hun ville ikke fjerne den alligevel. Det synes jeg, der var lidt mærkeligt. Det kostede mig 500 kroner for det at vide, at hun ikke ville fjerne den. De fortæller, at de er også kede af det hele, men de er da ikke kede af, at de skal have mine penge hele tiden og igen. De er da heller ikke kede af, at de har ødelagt en krone. Altså, de har ødelagt for 10.000 kroner, jo. Men det er de da ikke kede af. Her har jeg en dårlig oplevelse hos Burger King på Gammel Vardevej i Esbjerg. Den er ikke blevet fjernet. Her roser jeg så PayPal. Den er selvfølgelig heller ikke blevet fjernet. Her roser jeg en tv-løsning, jeg havde, eller stadigvæk har ved Boxer, som ikke eksisterer længere. Det har stenrige Nordlys, de har købt det der Boxer. Nordlys, som tjente 4 milliarder kroner på at sælge strøm det år, hvor strømprisen den var skyhøj. Der kunne man blandt andet se, når man tændte for fjernsynet om aftenen, hvordan en ung fiskehandler, han stod og græd ind i kameraet på landsdækkende tv, fordi han måtte lukke forretningen. Han havde ikke råd til at betale elregningen. Det var det samme år, hvor Nordlys de tjente 4.000 millioner på at sælge strøm. Her er der en oplevelse, som jeg havde hos Netto i Bramming. Og det var ikke butiksindehaveren, der gav mig en dårlig oplevelse. Det var en af de ansatte derude. Og butiksindehaveren, hun ringede efterfølgende til mig og undskyldte mange gange. Og vi har fået det løst. Men selve oplevelsen der, den får altså kun 1 stjerne. Og den er i øvrigt heller ikke blevet slettet, ser det ud til. Så har jeg en gammel en her, også fra 2019, omkring Danske Spil. Og så prøvede de på at overbevise mig om, at når man spiller poker hos Danske Spil, så spiller man imod andre levende mennesker. Det gør man selvfølgelig ikke. Man spiller bare imod en computer, som hele tiden selvfølgelig kan se dine kort og kan give sig selv de kort, der skal til for med 100% sikkerhed at vinde over dig. Og ja, det tror jeg nok alle mennesker de ved. Så var jeg nede ved tandlægeren i Strandbysvingen i Esbjerg og få fjernet en hjørnetand. Og regningen det kunne jeg se på deres hjemmeside, det kostede mellem 800 og 1600 at få fjernet sådan en tand. Men jeg skulle af med 2.000.
Altså det er jo ligesom det dobbelte af det, de skrev på deres hjemmeside, det kom jeg af med. Men det er jo ikke pengene, der er problemet. Problemet, det er jo de smerter, jeg oplevede. Lige fra jeg gik ud af døren, og så hele 3 uger, 24/7 i 3 uger, der havde jeg de mest sindssyge smerter, jeg næsten nogensinde har oplevet hele mit liv. De var der hele tiden, uafbrudt i 3 uger, hvor jeg spiste kæmpe store mængder af smertestillende medicin. Og det kunne slet ikke slå det ned. Hold kæft, hvor gjorde det ondt. Det kan sgu ikke være rigtigt, at det skal gøre så ondt at få fjernet en hjørnesand. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Jeg ved ikke, hvad han er kommet ned i det hul. Det var jo vanvittigt så ondt, det gjorde. Den er mærkelig nok ikke blevet fjernet heller. Jamen det var bare lige sådan forhåbentlig kort fortalt, hvordan Trustpilot de sidder og censurerer det, som folk de skriver. Det synes jeg er død ærgerligt, at man ikke har lov til at fortælle sandheden, og man ikke har lov til at bruge sine egne ord længere i dagens Danmark. Det er simpelthen blevet så sølle med det der ytringsfrihed, vi har i det her land. Altså, vi har jo ikke ytringsfrihed længere. Og jeg kan forstå, at de har også problemer med det i Tyskland, men vi har i hvert fald fået det her i Danmark også. Og det synes jeg er død ærgerligt. Nu prøver jeg så på den her måde at lægge det ud på blandt andet på YouTube. Så må jeg prøve at se, om det de gør, når jeg lægger noget ud på YouTube, det er jo, at og når jeg siger de, så mener jeg, at den danske Stasi, de forhindrer jo tingene i at komme ud. Så gør de nogle gange det, at det kun er ejeren af videofilen, der kan se den. Og så sidder man jo der og tror, at andre kan se det samme som dig, men det kan de slet ikke. Så den kommer slet ikke ud. Nu må jeg prøver bare, jeg kan ikke gøre andet altså. Men tak fordi du fandt tid til at se, hvad jeg havde at fortælle, og høre, hvad jeg havde at fortælle.